alle sammen. I dag laver jeg lige en så hurtigt jeg kan, hjemmevideo for at demonstrere, hvordan det er, vi putter Milkshakes Direct Color i håret derhjemme. Det er jo den her, I ser, der kører rundt på Facebook i øjeblikket, hvor I får 100 ml farve, eget valg, og 100 ml whipped cream, som jo er skummen. Og det er jo fuldstændig, I får sådan en og sådan en. Det kan være hvilken som helst farve. Det kan være brun. Brun er for øvrigt også super god til at bruge til indimellem farver, altså opfriskninger, hvis det er, I farver jeres hår hele tiden og tænker, det er ikke tid til at farve endnu, men kunne godt lige bruge lidt. Så putter jeg simpelthen lige sådan ind i håret, og så kører det bare. Nå, men nu skal I se her. Jeg vil lige starte med at vise jer, hvordan det er, I blander det. Når man har et lyst hår, ligesom jeg har, eller endnu lysere, så den farve, I ser i skålen, det er mere eller mindre den, der kommer frem, når man er helt lyshåret. Men vi starter med skummen her. Og kom, I kan se, nu putter jeg lige noget skum i her. Bum. Og farven her. Og jeg har valgt pink i dag. Det bliver jo vasket ud, skal I huske. Det er lidt forskelligt. 8-10 hårvaske, det er alt efter, hvor modtagelige jeres hår er. Men jeg tænker lidt, at jeg jo skal have sådan lyserød candyfloss-farvet hår, lidt for sjov her til påske. Så nu må vi se. Og man putter simpelthen, man kan ikke gøre noget forkert. I putter, skal vi se her. Nu kan I jo se, nu har jeg puttet cirka så meget her i og blander det. Det gode ved det her er, at man kan faktisk ikke gøre noget forkert. Der sker ikke noget. Det værste, der kan ske, det er, at det er blevet for lyst eller for mørkt, og så vasker det ud igen. Men det er ikke ligesom frisørerne, der skal stå og veje og gøre ved og blande farven ordentligt. Her, I putter simpelthen bare i, hvad I har lyst til, og blander. Skal I se her. Nu er den. Jeg synes godt, jeg kan putte lidt mere farve i. Jeg tør godt. Skal vi se, så vi putter lidt mere i her. Putter jeg lige en chat til i. Og blande. Så det I gør, hvis I har langt hår selvfølgelig, så tager I lige det, jeg synes er nemmest, det er at dele det op i sektioner. Så simpelthen tage, som I nu plejer, I ved det jo, der jer, der har langt hår, og så lige tage en hårklemme og dut, så vi starter med det nederste. Og for øvrigt, så har jeg glemt at sige, at det skal i nyvasket hår. Nu er det godt nok tørret lidt, men det er nyvasket, men det gør ikke noget. Det virker fint stadigvæk. Og med de lyse farver, der behøver jeg ikke at bruge handsker. Selvfølgelig gør det, hvis I har sarte hænder eller et eller andet, men det er mere, når I bevæger jer hen i de mørkere farver, lidt kraftigere farver, så vil jeg klart anbefale at bruge handsker. Men vi starter, og det er simpelthen bare på med det. Klaste på. Så jeg har lige et spejl her, jeg bruger til hjælp her, nødt til at kigge lidt, ligesom I vil gøre derhjemme her. Så. Og så. Og så måske lige tage en kam og lige rigtig igennem, så det bliver ligeligt fordelt her i håret. Og så tager vi lige en ny sektion her. Så. Og i med klemmen her. Og igen. Snupper noget mere. Nu er det nok lidt svært at se i den her side, men jeg skal nok komme over i den anden side om et lille øjeblik her. Så tager vi den her side. Som I kan se, altså, det er lige før jeg vil sige, at der er ikke nogen rigtig og forkert måde at gøre det på. Det er simpelthen bare med at klasse det på. Så, og for øvrigt, hvis I har hårextensions, så virker det også helt fint med det. Helt på samme måde, så der er ikke noget der. Der er mange piger med hårextensions, der bruger det her farve. Så, og vi putter noget mere i her. Og så igen, alt efter hvor modtageligt ens hår er, så vil jeg sige, alt mellem 10 og 25 minutter, det er som regel det normale. Så. Og igen, vi tager lige en kam og rører det igennem. I kunne også bruge en børste. Det er sådan smag og behag, var jeg ved at sige. Og jeg vil sige, når nu er festivalsæsonen kommer i gang, så er det her jo bare en genial måde at have lidt sjov på.
Altså, det vaskes jo ud igen, så hvis man er til fest og farver, så vil jeg klart anbefale det her, da det ikke er noget, der man skal vente på vokser ud. Så. Og så for øvrigt, så kan I jo blande farverne sammen, så I får nogle forskellige nuancer. I kan jo købe nogle forskellige farver, hvis det er det, I vil, at blande det sammen, ligesom I vil gøre med maling, eller vandfarver eller alt muligt andet. Og på med det her. Det er simpelthen bare, lad være at tænke for meget over det, bare prop det i. I med det. Og endelig også huske alle længderne. Ned, hele vejen ned med det. Og jeg vil sige, hvis ikke I har sådan en børste derhjemme, ved I hvad? Bare på med det i hænderne her. Ligesom hvis I vasker hår, bare i med det her. Det kan faktisk ikke være nemmere. Super lækker arbejde med det her, fordi at man ikke behøver at være så nervøs for at gøre noget forkert. Så, og i med det sidste, og godt ud i spidserne her. Jeg rigtig igennem, så godt man kan, så det bliver rigtig godt fordelt i håret. Fordi hvis man har misset nogle steder, så hjælper det lige til med at få det igennem. Eller hvis man synes, det er nemmere at bruge en børste. Hvis man har en børste, der kan blive våd, så god idé at bruge sådan en. Jeg har sådan en her. Jeg bruger en Tangle Teaser, jeg bruger til vådt hår. De er også super gode. Så. Sådan. Og man kan allerede se, det begynder der. Så. Og bagpå her. Bare masserer det godt ind i håret. Ligesom hvis I putter en hårkur i, eller et eller andet. Sådan der. Og så skal det jo lige have lov at sidde i lidt tid her. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Hej igen, så er jeg tilbage efter cirka 20 minutter, og som I kan se på hårfarven, så er den godt nok ved at blive lidt lyserød. Så nu vil jeg gå ud og vaske farven ud, og så vender jeg jo selvfølgelig tilbage, fordi I skal jo se det færdige resultat. Det er jo lidt sjovere, end at ikke se det, vil jeg sige. Inden jeg smutter videre, jeg glemte at sige til jer tidligere, farven Clear, gennemsigtig, den er faktisk rigtig god, hvis man ikke som sådan vil have en farve i håret, men gerne vil have glansen, for man får jo en fantastisk glans af de her farver. Så er den her super god, og det er der mange, der godt kan lide. Men nu vil jeg se at komme videre og skylle håret, så vi ses igen lige om lidt. Så har jeg fået tørret håret, og jeg er super glad for resultatet. Jeg har jo fået min lyserøde farve, som jeg gerne ville have. Og håret føles enormt lækkert. Jeg prøver lige at dreje rundt, hvor I forhåbentlig kan se lidt mere her. Og det skinner, og det føles bare så lækkert. Og så dufter det i øvrigt super skønt. Der er lige en ting, som jeg gerne lige vil sige, som jeg glemte tidligere. Og det er, at da det var, at jeg viste jer, hvordan man blandede skummen med farven, som også er det helt rigtige at gøre, så behøver I faktisk ikke at gøre det. Hvis I gerne vil have en farve, der er dybere, eller en farve med lidt mere pang i, så kan I faktisk putte den i uden skummen, altså uden den, der hedder whipped cream. Måske en god idé til første gang at blande det med skummen, men som sagt, så behøver I det ikke. Men hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig til mig inde på enclip.dk eller igennem Facebook, hvor jeg jo hedder Frisør Enclip. Håber, I fik noget ud af det her, og have en rigtig god dag. Hej!